fordomme, ja, dem har vi jo nok alle sammen mere eller mindre. Om det er naboen, man måske ikke kan lide, eller... Det kan være så mange ting. For eksempel, tag de mørke mennesker, vi bor med her i Danmark. Ind i Nordvest, dengang min kæreste boede derinde, der havde man sådan... mørke mennesker. Dem skal man sgu lige passe lidt på med deres knive. Og alt muligt andet. Og en ting, at mørke mennesker i hvert fald ikke kan lide, det er hunde. Det siger jeg dig. Og de lærer deres børn, at de ikke skal kunne lide hunde. Men... i dag var jeg så ude at gå tur med min lille Nicky her. Kan du smile til fotografen? Ja, han prøver i hvert fald. Og som vi skal ind i den opgang, hvor vi skal ind i, så kommer der en ældre mand ud med hans lille pige på en 4-5 år, tror jeg. Og så tænker jeg, okay, jeg holder lige den der til side. Ikke fordi at han er farlig, men på grund af de her fordomme, man har over for de mørke mennesker, som ikke kan lide de små kræ, fordi de er urene og alt muligt, man skal ikke røre ved dem og så videre. Men igen, så bliver jeg snydt, fordi den her far her til den her lille datter, han bukker sig ned, og hvad gør han? Nå, den er da meget sød, den hund der. Kom, du skal kille den. Kom så, lille datter. Jeg ved, du skal ikke være bange. Hunde, det er okay. Du er en meget sød hund. Du er en meget sød hund, ja. Du er meget sød. Du er meget sød hund. Og det kom faktisk lidt som et chok for mig. Men jeg synes, det er ret cool. Og så henvendte han sig til sin datter. Jamen far, jeg tør ikke rigtig at kille den der hund der, fordi hvad nu hvis den bider mig? Jeg må hellere gøre, hvad min far siger. Så jeg prøver lige at kæle den lidt, ikke også? Og der kan man se, man skal ikke skære alle over en kam. Nej. Jeg var faktisk også hen ved vores lokale købmand, og på vejen, der går sådan en tørklæde dem. Det har de jo på, så det må vi jo gerne kalde dem. Og hun gik faktisk og sang børnesang for sit barn, og igen fordommen. De synger kun på deres eget sprog, når de er med deres egne. Men nej, hun sang bjørnen sover i sin lunebolig. Og så videre. Nu vil jeg ikke lige lave et hit ud af det her. Men det synes jeg faktisk, det var utrolig fedt at se. Og at man skal tage helt til Ishøj for at få sine fordomme sådan begravet lidt. Selvfølgelig er der brødende kar imellem. Men vi kan jo ikke skære alle over en herinde. Nej, det kan vi ikke. Så tænk lige over den, ikke?